Du får en Vilma at komme på besøg. Hun kan ikke forstå. Den hedder Bill. Prøv at gå hen og snakke lidt med den. Den vil så gerne snakke med dig. Hej Vilma, siger du. Ja. Nej, så fortrød den. Nu kører den en anden vej. Vi må klappe den lidt der. Hen. Ja. Den er så sød. Den gør ikke noget. Det gør ikke noget, nej. Hov. Hov. Den er venlig nok. Prøv lige. Louise, kunne du ikke prøve Vilma lige blive gode venner med den? Vi prøver at blive gode venner med den. Ja, jeg prøver lige at kigge på den også. Hvorfor går med? Så prøv at sige goddag til den. Hov, nu kommer den. Goddag. Du rørte den også, ja. Godt, Vilma. Prøv om du kan lige klappe den en gang til. Den er jo så stille. Så prøv at klappe den. Prøv at klappe den. Så kan I rende rundt om den. Ja, ej, hvor sjovt. Nej, nu prøver den at fange jer. Nu fanger den jer. Ja, I fanger den. Kan du løbe hurtigere end den? Nej. Prøv at klappe den på næsen, så tror jeg, hvis du kan... Nej, nu kan den kunne se, du kom jo. Vi sniger os op. Den kan ikke se os, når vi kommer bagfra. Nej, nu vender den. Op ad den. Så længe man er bagved den, så er det okay. Bagved den. Den ser dig. Nu skal man sige, har du den på video? Nu skal man sige højt til den skal gå i seng. Du kan gå i seng! Hørte du det, Bill? Højere. En gang til. Du kan gå i seng! Lina, den er på vej. Tror du, den har hørt det? Tror du, den kan huske, hvor den bor henne? Ja? Jamen, den kommer ikke herind. Jeg tror sørme, den hørte dig. Der er. Se, om den kommer derover. Du var god til at sige det, tror jeg. Det kan godt være, du skal minde den om det. Den kan ikke komme længere ind. Jamen, jeg tror, den er god der, hvor den er. Sådan. Ja, godnat.